Hvad så? Er det en fodboldspiller? Jeg spiller fodbold, ja. I Palæstinas landshold. Er det muslim? Ja, alhamdulillah, jeg er muslim. Har du også? Alaikum salam. Jeg hedder Hani. Den bane dernede, den har jeg spillet på, siden jeg var 10 år. 10-11 år indtil nu. Har du spillet på den? Ja, jeg har spillet på den bane i mange år. Jeg bliver 8 snart. Bliver du 8 snart? Spiller du meget fodbold? Gør jeg? Ja, det gør du. Sammen med papa. Ja, men du skal bare spille fodbold, hvis du vil blive fodbold. Hvor kommer du fra? Jeg er fra Palæstina. Ligesom mig. Og det er til Du er også fra Palæstina? Men jeg vil ikke blive en fodboldspiller, fordi der er nogen, der sparker bare til benene. Ja, men det er farligt nogle gange, men fodbold det er en sjov sport. Det er verdens sjoveste sport. Er det ikke det? Jo. Palæstinenserne har altid holdt med de store hold som Brasilien, Argentina, Holland, Spanien. Men nu har vi så vores eget land, så vi kan holde med på international plan. Hvis vi altså kvalificerer os til OL i Brasilien. Det palæstinensiske folk er helt glade for, at jeg kommer herned og spiller for Palæstina. De synes også, at det er helt vildt fedt, selvom jeg har alt i Danmark, og jeg føler mig mere dansk end palæstinenser. 1-0 til mig. Er du bange for hvem så? Nej, det er den, der er bange for mig. Nu har jeg faktisk taget valget, fordi nu har jeg spillet officielle kampe for Palæstina. Så kan man ikke spille for andre lande. Der er ikke noget med at græde, hvis jeg laver en tunnel eller noget lækkert på jer. Hvem spiller mod dig snart? Oscar, du er for god. Har jeg taget en 12'er eller sådan noget? Jeg er klar med den også. Hold igen. Nu er Ambolen og der er ikke nogen, der er i sikkerhed dernede. Altså, der er slet ikke nogen, der er i sikkerhed. Dem, der går på gaden, de kan være tilfældige ofre. Dem, der skulle være de sikre steder, som FN-skolerne og hospitalerne, de føler sig slet ikke sikre. We use the football to get rid of our suffering, you know, because always under suffering, under pain, under siege, under restrictions. So football is a good way for the generations to express themselves, you know, to do something special, to be proud of being national players. We just want to play soccer like everybody else, but it's not easy for us to split politics and sport. To a story that some of you may find disturbing. It is about the shooting deaths of 2 Palestinian teens during rock-throwing protests on the West Bank earlier in the week. Here's Ivan's report. It had been a day of skirmishing. Palestinian youth hurling stones, Israeli soldiers and police firing tear gas and rubber-coated bullets. In this area, sometimes people demonstrate and throw stones, but this boy was going home and then a sniper shot him. The young player who plays for a village local team was shot dead by the Israeli army, an Israeli army sniper. He had finished herding his flock of sheep and was taking a shortcut to the pitch. Then the sniper shot him. This is Saji with his team, and this is him when he was shot. The shooting deaths of 2 Palestinian teenagers, both gunned down on the same patch of asphalt. The second, an hour and 13 minutes after the first.
Can you imagine if you see Messi cannot move easily between Barcelona or Madrid or any other cities in Spain? Can you imagine that? No one in the world live this sufferance like the Palestinian players. Vi som landshold skal bare vise, at vi kan andet end alt det, man hører i medierne om Palæstina og Israels situation. Vi vil gerne vise det gennem sporten, komme på verdensplan gennem sporten. يا سلام يا محمود، يلا يا محمود، الله يا محمود، الله الله الله. Selvfølgelig. Men så du jo også, da vi lavede nationalsang. Da vi lavede nationalsang og sådan noget, der blinkede også og lavede et kys. Jamen, nu er vi lige kommet hjem her for 1,5 måned siden fra Palæstina, hvor vi vandt Nakba-koppen. Nu skal vi så til Tyskland på en træningslejr, og derefter til Sydkorea for at spille OL-kvalifikation. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Det er det, der bliver snakket om det i medierne i Palæstina. Ikke fordi de får så meget plads i sporten i Palæstina lige nu, men der bliver snakket lidt om det, at de fleste spillere er meget, meget ramt af situationen dernede, fordi mange af dem har familie, og de har pårørende dernede, venner, og mange af dem er døde. Det kan man bare se, altså, der kan man bare se, hvordan de har det dernede. Og især nu, fordi jeg kender nogle af spillerne, så føler jeg, at det er virkelig tæt på.